Jeg håber seriøst, at jeg ikke falder i vandet nu. Og der er rigtig meget slik, og vi elsker slik, og det er bare helt vildt amerikansk. Hej, jeg hedder Mia, jeg er 13 år gammel, og jeg bor i New York. Hej, jeg hedder Leonard. Jeg bor i Kampala, Uganda. Det er lørdag morgen. Vi sidder i bilen, og vi er på vej ud til byen Jinja, hvor der Nilen løber igennem, og så skal vi ud og tube på Nilen og sådan nogle ting. Det tager cirka 3 timer at komme derud på de her enormt dårlige veje, derfor det konstant ryster i hele bilen. Og sådan her ser de, sådan her bor de lokale folk. Det der, der er faktisk et pænt godt hus til forhold til, hvordan der de bor. Og så har jeg også sådan deres egne farmer og plantager, lidt ligesom det her. Sådan, jeg ved ikke rigtig, hvad det er, de gror, men det ser ud til at være en anden form for frugt. Ja. Og så kommer vi lige forbi det lille marked her. I dag skal jeg over til en kæmpe supermarked og prøve at lede efter Lady Gaga Oreo Kiks. Jeg glæder mig helt vildt meget, og jeg håber, det lykkes, fordi jeg er en kæmpe stor Lady Gaga-fan. Jeg synes bare, de ser så sjove og så seje ud, og det vil jeg rigtig gerne prøve, fordi altså, alle har smagt dem, og jeg har ikke. Okay, så nu går vi i Walmart, som er rigtig amerikansk. Altså, der er ret mange amerikanere, der går ind i Walmart. Vi har aldrig prøvet det før. Jeg har bare hørt, at den er virkelig stor, og man kan købe rigtig mange ting. Så jeg glæder mig. Så er vi lige ankommet til Jinja. Ja, der er mega god udsigt her. Det var det der, hvor vi bor. Vores hytte. Så det, der skal ske nu, det er, at Isak han skal komme. Det er min danske ven. Og derefter så skal vi nok gå i poolen og spise frokost og sådan nogle ting. Hvem er det? Er det mig? Så i morgen så skal vi ud og tube på Nilen. Altså man tager sådan et par badringer, så kører man ind i sådan nogle Wild Rivers, noget vildt vand. Det glæder vi os til. Nu er vi i slikafdelen, og der er rigtig meget slik. Og vi elsker slik, og det er bare helt vildt amerikansk. Og der er slik over det hele, og det er store hylder. Så der er sådan nogle ret klamme ting, som man kan få her. Ligesom flydende ost i en dåse, som man kan sådan easy cheese spray. Og det er ret klamt. Her fandt vi Lady Gaga Oreos, som mig og min søster har let for en virkelig lang tid. Vi har set dem over det hele på sociale medier. Vi synes, det er så sejt, at Lady Gaga har Oreos. Så vi vil rigtig gerne prøve, om de ser så lækre ud. Så skal vi ud og tube på Nilen, og jeg hænger ud sammen med mine aber. Det ved jeg godt. Så er jeg klar til at tube på Nilen. Skal vi til at kvinde i nogle bølger? Alle sammen, hvorfor nemt er det her? Oh my god. Jeg håber seriøst, at jeg ikke falder i vandet nu. Så ser min lillebror, der bliver opslidt af en bølge totalt, så hopper jeg ud for at undgå den. Jeg var trukket ned under vandet. Jeg troede, jeg skulle dø. Jeg har Oreo. Ja, det smager bare normal Oreo. Men det er Lady Gaga. Så det gør det endnu bedre. Det er bare success. Hvis du vil se mere vlog på verden, så klik herover.